TV Vestjylland. Lokal TV med indhold. www.tvvestjylland.dk. TV for alle. TV Vestjylland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt. Nu skal vi en tur til Give. Vi skal ind og hilse på Carina Høgfeldt. Carina, hun har været i branchen i mange år, og hun har faktisk også lige fortalt mig, at hun også vil fortsætte i rigtig mange år. Det er dejligt. Og Carina, hun har udgivet ikke mindre end 5 CD'er, og så kan jeg løfte sløret for, at i løbet af sommeren 2023... Det er sådan set lige om lidt. Der vil hun udkomme med en spritny CD med endnu mere fantastisk musik af Carina Høgfeldt. Mine damer og herrer, skal vi ikke give hende en kæmpe hånd? Her kommer Carina Høgfeldt. Tusind, tusind tak. Og så er det selvfølgelig igen, I må hjertens gerne danse. Det er så hyggeligt. Det næste nummer, som jeg vil spille, er et gammelt traver for min CD, der hedder En vej til dit hjerte. Og den hedder En favnfuld mørke røde roser. Jeg elsker dig.
Tusind tak skal I have. Og det er rigtigt nok, jeg barsler med en ny CD her til sommer. Det er faktisk ligesom at have sit eget barn. Man værner om det og passer på den, og håber, det får den bedste start i livet. Derfra skal vi have en sang, der hedder En ven for livet. Stråler som mit lykkeligt par, det varmer i mit sind. For hos dig der får jeg alle svar, når du kysser ømt min kind. Jeg har altid troet, at ene var stærkere end to. Men nu begynder jeg at se, hvor meget fejl jeg tog. En ven for livet er du for mig. Du får mit hjerte, det er til dig. Vækkes følelser op i mig, og jeg blændes af din kærlighed, der stråler ud fra dig. Du giver mig alle svarene, og jeg prøver at forstå, at hver dag jeg er ensom, er det dig jeg venter på. En ven for livet er du for mig. Hjerte, det er til dig. Min ven for livet, blev du for mig. Dig vil jeg elske om og om igen. For hos dig, der fandt jeg kærlighed. Den kærlighed, der en ven for livet er du for mig. Du får mit hjerte, det er til dig. Tusind tak skal I have, og jeg må sige, at I har været et pragtfuldt publikum. Håber vi ses en anden gang. Tak skal I have. Nu skal vi have fat i fede Finn og Funny Boys. Og de jo har jo sådan set turneret rundt i mere end 20 år, så det er jo en del år. Men de er jo ikke blevet en dag ældre, når man kigger på dem. Det fik jeg 500 kroner for at sige. I dag består det af sangerinden, der hedder Judith Glasted. Vi har, ja, jeg kan gå herind, så kan man se hende. Det er hende, der står der. Ja. Og så har vi jo så Thor Mejlersen. Og så har vi Fede Finn Light. Lennart.
Johansen. Og de har jo så, som sagt, siden 2003 eller deromkring, spillet en masse spændende job. Og så har de også været husorkester på musikprogrammer, der hedder Fællessang på Charlie. Men nu er det ikke Fællessang på Charlie i dag, men skal vi ikke lave noget Fællessang i boksen? Mine damer og herrer, her kommer Fede Finn og Funny Boys. Hvor er det dejligt at høre et feststemt publikum. Jeg kan jo starte med at fortælle en vittighed, som tager cirka 5 minutter. Det er, at vi har lige været i USA og lavet tv, og det kommer en gang til efteråret. Vi var i Las Vegas. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har været i Las Vegas. Men Judy, hun lå på sine grædende knæ, fordi hun ville ned og se et cirkus, der hed Flying Burrito Brothers. Hun er jo cirkusdame. Det tog hende 5 år for lukket banevejs. Så vi kommer ind og ser det der cirkus. Der var 6.000 mennesker derovre. Og så havde de et krokodillenummer. Et nummer med en 6 meter krokodille, der kommer ind i manegen, og domtøren, han stikker armene ind og benene ind i munden på krokodillen, og der sker ikke noget. Folk går fuldkommen amok. Amerikanere, de er mere amokgående end I er. Men de klapper og råber på ekstra nummer, og så tænker domtøren, hvad gør jeg nu? Han hiver bukserne ned og tager pjorten og lægger ind i munden på krokodillen. Krokodillen, den havde tandstilling ligesom Kirsten Siggaard i gamle dage. Og så siger han, luk. Der sker ikke noget, så siger han, luk. Så klapper det der kæmpe krokodillenæb ned over hans pjort. Og så tager jeg den på engelsk, fordi så bliver den rigtig dramatisk, så siger han, open. Der sker ikke noget. Så siger han, open. Der sker stadigvæk ikke noget. Så kan han lige nå en stegepande. Så knalder han krokodillen oven i hovedet, og den åbner. Og der er ikke sket noget. Så går amerikanerne fuldkommen agurk. Så siger han, hvis der er nogen fra publikum, der kunne tænke sig at prøve. Så siger Judy, og hun er ellers ikke så god til engelsk, så siger hun, jeg vil gerne, bare du ikke slår mig oven i hovedet med stegepanden. Det var cirkus. Så nu får vi en rigtig cirkussang. Det er sangen om den historie, jeg lige har fortalt. Den hedder Alle Mine Drømme. Jeg går med rumpen bar, ligesom Bamse og hans romance oppe på Vimmers Vang. Du er uden lige den jeg vil have. Sådan er det bare. Du er uden lige den jeg vil have. Der er kun dig og mig. Alle mine drømme er til dig, så længe du vil dele den med mig. Alle dine kysser, alle dine. Thank you.
til dig, så længe du vil dele dem med mig. Alle mine kys og alle dine gode idéer. Alle mine drømme er til dig. Ja, rolig. Vi skal først være færdige. Er der nogen af jer, der ser meget fjernsyn? Ja! Ja. Godt. Ser I også TV3? Ja. Det er fordi, vi har lavet en sang, som vi godt vil have lov at spille nu, men det kræver I med. Den handler om en forsidefrue. Ser I forsidefruerne? Den handler om den allerkønste, og jeg nævner ingen navn. De er alle sammen spiselige. Der er også nogen, der har spurgt, hvorfor jeg tager mig så meget, og det kan jeg godt sige. Det er al den potensmedicin, de propper i mig. Vi skulle ikke have taget ham med. Så hvis der er nogen, der vil have en blind date, så kan det godt lade sig gøre. Nu er det sådan, når vi når efter, jeg har sunget et vers på denne her sang, så kommer der et mellemstykke, og jeg starter med at råbe hjælp. Det kommer to gange i sangen. Og når jeg råber hjælp, så tager I alle sammen hænderne op over hovedet. Kan vi prøve en gang, hvis I kan løfte dem så højt? Ej, hvor ser det godt ud. Det ser super godt ud. Ej. Og så vifter I bare fra side til side, indtil vi når til omkvædet. Så skynder I at tage dem ned og synger med. Der må også godt danses, men den kommer her, den handler om en pige, der hedder, ja, jeg må ikke engang sige titlen, Janni Reh. Mit hjerte, det slår som fanden. Jeg er på randen af knockout. Du er så skøn. Du er min drømmekvinde. Dygtig og klog. Jeg faldt pladask. Yeah. Jeg drømmer nu. Fruer. De kan være sure og knævende, men ikke du, du er perfekt. Du kæmper en kamp, som galt det hele livet. I stort som småt, du giver aldrig op. Yeah. Jeg drømmer nu. Jeg rækker ud. Rør ved mig. Rør ved dig. Smil, Janni Reh. Du så lækker for bag.
Jeg siger, er I der? Vi har det. Så dejligt. Nu tror jeg, det er meningen, at Henrik skal op og fortælle, at nu kommer alle solisterne op. Er så klar. Er I klar? Hov, vi skal lige have Heine med. Heine! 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 Han løber alle vejene, ham. Er I klar derude? Synes I ikke, han er køn? Kom her hen af. Det er derfor, han kalder sig Heinekøn. Jeg går herind så. Skal jeg ikke gå herind? Eller hvad? Du står der, så alle kan se. Altså, Brian, vi er klar. Og du, Heine. Jeg siger, ja, er der, jeg der er bad og kro, par til lidt at spise. Der er en fin servering og en lækker servitrice. Hun stod der med en vaffel, vanilje og pistache. Og lignede en gudinde, der kunne få mig i ekstase. Store brune øjne, jeg var fyr og flamme. Sagde, hvis du vil, kan du få mig med det samme. Tag mig som jeg er. Kan du ikke sige, at du er bare manden, jeg rigtig godt kan lide. Kan du lide at danse, så dans en dans med mig. Vi sprang ud på gulvet, jeg greb fat i dig. Hey! Kærlige brødder, klap i mine hænder. Bild mig lidt i øret, træk mig hurtigt gennem køret. Kram i mine arme, jeg vil gerne bære. Når vi står og danser, kan jeg ikke lade dig bære. Jeg lover, du får tid, den du er en rigtig tid. Så synger vi, Esbjerg! La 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 la. Se, solen blev til mål, vi dansede meget tæt. Og du viskede i mit øre, er du ved at være træt? Hun kunne bare det hele, det frække og det slemme. Og hvis jeg er nartig dreng, så må jeg gerne klemme. Klemme dine dæller, kysse dig på panden. Vil du være min kone, så vil jeg være manden. Og når du vækker mig i morgen, og det gør du, gør du ikke. Så lad os starte dagen med lidt morgenvind. Vi kunne flette fingre, vi kunne komme til. For denne nat med dig, den bliver det hele værd. Kærlige brænder, klap i dine hænder. Bid mig lidt i øret, træk mig hurtigt gennem døret. Kom i mine arme, jeg vil gerne bære. Når vi står og danser, kan jeg ikke lade dig bære. Ryd så lidt i kroppen, du er bare top. Tænk at jeg skulle finde en som dig, du spændende kvinde. Giv mig bare et kys, et enkelt lille mys. Jeg lover, du får tiden, du er en lækker tid. Så synger vi! La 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 la
er bare toppen. Tænk, at jeg skal finde en som dig, den skønne kvinde. Giv mig bare et kys, et enkelt lille lys. Jeg lover, du får ti igen, du er en lækker tyk. Og her til sidst, så tager vi hænderne op over hovedet alle sammen. Svinger dem fra side til side. Og så synger I. La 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 la. Klap i dine hænder. Bid mig lidt i øret. Træk mig hurtigt gennem fører. Kom i mine arme. Jeg vil gerne bære. Når vi står og danser, kan jeg ikke lade dig bære. Fryd så lidt i kroppen. Du er bare top. Tænk at jeg skulle finde en som dig, du skønne kvinde. Giv mig bare et kys. Et enkelt lille bøs. Jeg lover du får ti. Hvem du er en lækker tid. Tak for i dag. Tak. Tak til alle vores solister. Det er ikke mine solister, men Skjolds solister. Har vi givet Skjold et rigtig varmt bifald? Fantastisk arrangement. TV Vestjylland. Lokal TV med indhold. www.tvvestjylland.dk. TV for alle. TV Vestjylland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt.